Okay, vi har arbejdet med Durkheim's funktionalistiske teori, som går ud på det her med, at religionen er menneskeskabt, og at den skaber ro og orden, og derved fungerer som en slags lim for samfundets eksistens. Og den skaber den her opdeling i helligt og profant, der udgør et system af nogle forskellige adfærdsregler i samfundet. Og det hellige giver ligesom folket mulighed for at idealisere mod at skabe det perfekte samfund, selvom det kun foregår i deres fantasi. Og den her teori, den beskæftiger sig med religionens nuværende funktion i forhold til, hvis det var forhold til før i tiden, hvis den ville have arbejdet med religionshistorie og religions udvikling. Så skulle vi finde et x antal citater fra teksten Helligt og profant, og der har vi fundet 2, hvor den ene lyder: en religion er et sammenhørende system af forestillinger og handlinger i forhold til hellige objekter, hvor vi ligesom her får en bekræftelse af, at religionen har de her forestillinger, og så har den samtidig også nogle handlinger, hvor man ligesom udgør de her ting, som skal have noget med det hellige at gøre, at man gør det ligesom for at opnå det hellige. Og det tager udgangspunkt i sådan hellige situationer eller handlinger. Det andet citat er: de forudsætter en klassifikation af reelle og ideelle ting, som menneskene forestiller sig opdelt i 2 hinanden modsatte arter. Her kan vi så udskifte ideelle med hellige og reelle med profane, som ligesom udgør, at vi kan se, at man lever i det profane og det hellige, og man skal stræbe efter det ideelle, som så vil være det hellige. Og de 2 er jo så opdelt i den måde, at de er hinandens kan man sige, modsatte, ikke? Ja. Så skulle vi også finde nogle billeder, der ligesom kunne forklare, hvad er helligt og hvad er profant. Og det første billede, vi ser her, men det er jo så det profane, det er det hverdagsagtige. Der er ikke rigtig nogen religiøs sammenhæng. Det er en bedstemor eller sådan noget, der er i gang med at handle ind. Det er en handling, vi foretager os for ligesom at kunne få brød på bordet. Det har ikke nogen direkte sammenhæng med Gud. Hvorimod det andet billede, vi har herovre til højre, det er en barnedåb. Der klæder man sig lidt anderledes. Man opfører sig på en anden måde, end man normalt vil opføre sig på. Barnet har en dåbskjole på, og man foretager nogle ulogiske handlinger, altså nogle handlinger, der ikke vil give særlig meget mening, hvis ikke det var fordi, der lå noget symbolik bag det, hvis ikke det var fordi, man gjorde det for at symbolisere noget, der er i forbindelse med det hellige. Ja. Hvad?